Hej så. Jeg har valgt annuitetslånsformlen, som ses lige her. Hvis jeg lige hurtigt kort skal sige, hvad annuitetslån er, så er det et lån, hvor der betales et beløb hver termin, som skal dække både renter og afdrag på den gæld, man har. G er gælden, Y er ydelsen, altså det beløb, man putter ind hver termin. Og N det er terminer, antal terminer, og R det er renter i decimaltal, altså procenter i decimaltal. Det første jeg gør, det er at få Y over på den venstre side, så jeg dividerer med Y på begge sider, så får jeg Y væk på højre side, og får det kun, og så får jeg det over på venstre side, som G dividerer med Y. Næste jeg gør, det er at sige G gange R divideret med Y, altså jeg får Y over på venstre side, og det dividerer på højre, så er det gange på venstre, så er det G gange R. Dernæst vil jeg gerne have plus 1 over på venstre side også, så det bliver til minus 1, som ses her. Så vil jeg gerne have resten af det, der står på højre side og på venstre side. Og så bliver der så til en plus parentes i stedet for en minus, som den var på højre side. Den skal over på venstre side. Dernæst så vil jeg gerne have det her stykke over på højre side igen. Og det gør, og så når det kommer over på højre side, så ændrer fortegnet sig, altså minus 1 bliver til plus 1, og plus G gange R divideret med Y bliver til minus G gange R divideret med Y. Det næste jeg gør, det er, at jeg vil gerne have min potens ned, altså minus N, og det gør man ved at bruge logaritme, altså log forkortelse. Så det har jeg så skrevet på, og parentes rundt om, hvad jeg logger. Skal vi se det. Og som I kan se her, så har jeg så fået minus N ned, altså potensen. Og når man bruger logaritme, så skal potensen ned foran logaritmen. Så nu står der så minus N gange log, parentes 1 plus R, parentes slut, er lige med log, parentes 1 minus G gange R divideret med Y, parentes slut. Det næste jeg gør hernede, det er, at jeg gerne vil have gange log 1 plus R, parentes, og på højre side, så jeg får isoleret minus N, og da det er gange log, så bliver det til divideret på højre side. Men vi er ikke helt færdige nu. Vi mangler lige at få minuset over på den anden side, sådan på højre side, sådan at det kun er N, der er isoleret. Og det gør man ved at flytte minus N'et herfra herover, så den N bliver til. Ja, og nu vil jeg gerne vise, hvordan vi udregnede, hvor mange penge han skyldte efter det ene år, hvor han ikke studerede. Altså hvor han havde en rente på 1% på hele året. Først udregnede vi, at den ene procent, det var månedligt 0,008295381%. Derefter så gangede vi det beløb han skyldte før, altså 201.184,23. Det er så de penge han skyldte mens han studerede, med den første rente her. Det er så 166,889988, som han skylder, som så skal lægges til saldoen her. Så gør vi sådan her, så får vi det her, og så kører vi hele vejen ned til 12, da det er et helt år han skylder, og så får vi også renten med her, og så skulle saldoen også ændre sig. Så det vi kom frem til, det var, at han skylder efter det ene år 203.196,07. Ja. Vi brugte rentefoden per termin, den her formel, til at regne den ene procent om til månedlige renter. Det glemte jeg lige at fortælle, og jeg har ikke tid til at forklare så meget grundigere.